Jeg hedder Dorte Marie Olsson. Jeg er 59 år og fra Hedehusene. For nogle år siden kom jeg voldsomt til skade i en faldulykke og skadede nogle ting i mine skuldre og fik et piskesmæld. Jeg fik mange smerter, og min egen læge henviste mig til fysioterapi. Jeg prøvede også mange forskellige alternative behandlere, men ingenting hjalp på sigt. Så fik jeg konstateret fibromyalgi, og smerterne trættede mig. Jeg gik ind i et forum med andre med fibromyalgi, og her læste jeg noget interessant. For rigtig mange havde glæde af hamolien. Jeg må sige, at jeg blev nysgerrig. Så jeg gik ind på nordicoil.dk og bestilte 15% olien. Efter bare et par uger mærkede jeg en forskel. Jeg tager 3 dråber i et glas vand hver morgen, og en dråbe ved behov under tungen til natten. Jeg må sige, at jeg har fået et helt andet liv med meget mindre smerter og meget mere overskud til social hygge med dem, jeg holder af. Prøv det på nordicoil.dk. Det kan jeg varmt anbefale.